Hej, velkommen til et måske lidt anderledes webinar. Det er i hvert fald anderledes, end jeg plejer at holde det, men jeg synes lige, vejret var så dejligt, så det var oplagt at gå udenfor. Jeg vil nok ikke sige, hvad det skal handle om, du har tilmeldt dig. Så jeg vil hellere lige bruge tiden bare på en lidt praktisk oplysning til at starte med. Og det er, at det her det er optaget i forvejen. Jeg kan desværre ikke sende live ude fra haven endnu. Det håber jeg da ikke på et tidspunkt. Men det betyder ikke, at du ikke kan blande dig. Jeg kan både se med undervejs, men jeg kan også se bagefter, hvad der er blevet kommenteret og spurgt om. Og så kan jeg jo vende tilbage, hvis der skulle være noget relevant at vende tilbage omkring. Og jeg skal nok lige forklare lidt senere, hvorfor settingen den er, som den er. Den er i hvert fald varm, selvom vejret er koldt. Jeg vil gerne starte med en historie, der illustrerer det her os og dem. På et tidspunkt, der skulle jeg ud på en arbejdsplads og holde en 4-timers workshop. Vi har planlagt det ret god tid i forvejen, så et par dage inden, der ringer jeg bare lige til lederen for at sige, ja, er alt på plads? Hvornår er det, der kommer kage? Det er jo vigtigt med kage og alle de her ting. Og vi får snakket lidt, og så siger lederen, hun siger til mig, altså der er en ting, jeg kan fortælle dig undervejs i alt det her, Tommy, fordi jeg tror ikke, det er nok ikke et reelt problem eller vigtighed, vi kan sådan gøre noget ved. Men jeg vil bare sige, at blandt de 100 medarbejdere har simpelthen der er stigende problemer før fester. Og jeg tænkte, det var nogen, der arbejdede med unge, skal jeg lige sige, og jeg tænkte, mine unge og alkohol, det møder hinanden, det kan vi nok ikke. Det har jeg altså ikke lige kompetencen til at fortælle om, det bliver lidt varmt. men så synes jeg, det ikke blandt de unge, det er blandt det her voksne personale. Og så tænker jeg, stigende problemer før fester blandt voksne, det lyder interessant. Kan du ikke lige fortælle mig lidt mere om det? Så siger hun, jo, det kan jeg godt. Ikke at jeg sådan har sådan noget endeligt at sige omkring det, for jeg undrer mig virkelig, men det sker 2 gange om året, når der er sommerfest og når der er julefrokost, så er der stigende problem med det psykosociale arbejdsmiljø i 2 måneder op til hver gang. Det vil sige 4 måneder om året med dårligt psykisk arbejdsmiljø på grund af spørgsmålet, hvis før fest skal man tage til inden den samlede fest. Og det lyder meget tilforladeligt, altså ja herregud da, men så siger hun, altså det er gået fra at være et socialt problem til at være et større og større fagligt problem. Og jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal håndtere det. Men der er nogen, de vil jo ikke samarbejde med nogle andre, der har været med til en anden før fest. Og nogen vil flyttes til et andet team og sådan noget. Jeg aner ikke, hvordan jeg skal håndtere det. Og det, der undrer mig allermest... Prøv lige at skære et stykke andet på her. Det, der undrer mig allermest, siger hun, det er, at det er de dygtigste mennesker, jeg nogensinde har arbejdet med. Altså, det er ikke motivation, der mangler. Det er ikke faglige kompetencer, der mangler. Det giver simpelthen ingen mening for mig, det her. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Og det kunne jeg godt forstå. Jeg havde det også lige sådan lidt, hvordan i verden skal man gribe sådan noget her an? Men det blev grebet an. Og hvordan det blev grebet an, det vil jeg gerne fortælle dig lidt senere. Fordi først skal vi lige komme omkring alt det her, os og dem, tænkning, hvad det egentlig er for noget. Og jeg håber, du kan bruge det uanset, hvor du sidder henne, fordi jeg vil garantere dig for, at det er gældende uanset, hvor vi er henne. Vi kan prøve at starte lidt med det her os, altså fællesskabet. Hvad er det egentlig for en størrelse? Fordi det er der, vi skal finde kimen også til, hvorfor er det nogle gange, det kan gå galt mellem os og dem. Det er jo fordi, basalt set, fællesskabet er dejligt. Fællesskabet er vigtigt. Og jeg, uanset om jeg taler faglige, strukturelle fællesskaber, eller om jeg taler sådan sociale fællesskaber, både i lokalområdet, men også på en arbejdsplads, så er der også nogle fællesskaber, som går sådan lidt på kryds og tværs. Der er rygerne, der er dem, der er imod det ene og det andet, der er dem, der går op i bordtennis og stramhej, og hvad er det nu? Altså måske ikke bordtennis og stramhej på samme tid, det kan da godt være, der er nogle fagklubber for det rundt omkring. Så det gælder sådan set alle typer fællesskaber. Og der er altså nogle ting, der gør, at de her fællesskaber er så tillokkende og gode for os. Det er for eksempel, altså kan man sige, helt basalt set, så er der jo ikke rigtig noget, der kan lade sig gøre uden fællesskab.
Der er ikke rigtig nogen af de opgaver, vi skal løse som virksomhed, hvis vi skulle gøre det hele fuldstændig alene. Altså, det kan godt være, at du tænker, at jeg er selvstændig. Jeg har da ikke kolleger. Nej, men du er jo fuldstændig afhængig af, at nogen har bygget den computer, du bruger, den stol, du sidder på, og at der er nogle kunder, du kan indgå i fællesskab med for at løse en opgave. Så uanset hvad, så er vi på større plan hele tiden afhængige af, der er fællesskaber. Både dem, vi er en del af kortvej som kunde eller sælger, men også dem selvfølgelig som en del af på længere sigt. Så der er ikke noget, der kan lade sig gøre uden fællesskaber. Det er den måde, vores art har fundet ud af at løse problemstillinger på. Så det er rigtig godt. Fordi noget af det, som fællesskaber jo også tilbyder, det er jo, hvis man kigger på sociologen Luhmann. Ham kigger jeg ret tit på. Det bliver også et webinar lige inden sommer, hvor vi skal lave løjer med Luhmann. Det glæder mig meget til. Men noget af det, som han jo også siger, at de her systemer skal gøre, det er at reducere kompleksitet. Det er noget af det, de gør for os på mange områder. Der opstår fællesskaber, fordi verden den er så kompleks, at fællesskaber bliver nødt til at håndtere dem. Og det betyder jo også, at jamen, altså, når du handler ind og skal købe brød, så er der nogen, der har fundet ud af, at det er lidt nemmere, at de går sammen om at vælge noget brød, du kan købe. Nogle bestemte typer brød, så du ikke sådan skal ud og sige, hvor kan jeg grude mel først, hvilken bonde skal jeg kontakte for at grude mel, så jeg kan få noget, og så få noget gær, og hvad eller salt, hvad jeg skal bruge. Så der er blevet reduceret noget kompleksitet, og det er også det, at hver team, hver afdeling gør, de prøver at gøre verden mindre bøvlet, fordi der er nogle ting, som fællesskabet kan tage sig af, og så er der nogle ting, der ligesom bliver skubbet ud. Så verden bliver lettere at håndtere, når vi har fællesskab. Så er der jo også det ved vores art, det passer jo meget godt sammen, vi kan håndtere verden gennem fællesskab, og det er jo, at det giver os noget varme. Det betyder sindssygt meget for os at være en del af fællesskab, og det er jo direkte forbundet med dødsangst, når vi er ved at på vej ud af et fællesskab. Det giver noget varme, fordi vi er en del af noget større end os selv. Vi oplever kontakt med andre mennesker, hvilket er noget af det bedste, der kan ske. Det kan også nogle gange være noget af det værste, der kan ske. Det skal vi nok lige vende tilbage til. Vi bliver også mere motiveret. Det giver noget drivkraft, og så sige, at jeg skal faktisk blive god til noget, fordi jeg skal bidrage til fællesskabet. Så på den måde, så vil jeg rigtig gerne. Det er jo også den måde, nogen vil sige, vi lærer på. Det er, at vi lærer, fordi vi finder ud af, at vi skal bruge det her, vi står overfor, i forbindelse med vores fællesskaber. Så derfor bliver vi motiveret til at lære. Så vi trives, vi løser opgaver, vi lærer, og der kan opstå det, som man kunne kalde en superlim inde i fællesskabet. Det består dels af varmen, men det består også af tryghed, at vi ikke er alene, og så består det også af tillid. Så der tager vi lige fat i ham her, Luhmann igen, fordi han vil sige, at tillid er en risikofyldt forudydelse. Så det er altså noget, vi viser, inden vi egentlig ved, om vi har det. Det vil sige, at jeg låner dig 100 kroner, inden jeg egentlig ved, om du betaler dem tilbage. Jeg er sårbar over for det, inden jeg ved, om du sådan er nærværende og lytter til mig. Og jo bedre vi kender hinanden, jo mere tillid tør vi jo vise hinanden. Og det er også det, der får tingene til at blive lidt effektive. Jeg skal ikke indlede et teammøde med at spørge, undskyld, er der nogen af jer, der har lyst til at slå mig ihjel i dag, så skal jeg gerne lige vide det, så jeg kan finde våben frem. Vi ved godt, at de andre vil ikke slå os ihjel, og vi ved, at vi kan regne med hinanden. Det er i hvert fald rigtig dejligt, når det lykkes. Og det er jo det, man kan se i trivselsmålinger på en arbejdsplads. Det er også som regel, at den her samlende social kapital, som man jo kalder det indenfor, det hedder bonding også på engelsk, inden for teamet, det er som regel den, der er allerstørst i en organisation, fordi vi lærer hinanden at kende, vi kan forudsige lidt bedre hinandens adfærd, så det bliver mere trygt at være en del af. Det er jo simpelthen så rart. Man kan da selv se der, hvor folk skal være en del af fællesskaber, som de egentlig godt ved ikke er gode for dem. Jeg har arbejdet med udsatte unge i 10 år, også unge på vej ud i bandemiljøet. De ved godt, de her bander ikke er gode for dem. Men de tilbyder dem noget, som de aldrig er blevet tilbudt før, nemlig et stærkt fællesskab, som vil gøre meget for dem. De kalder hinanden brødre og søstre osv. Hvem vil ikke gerne have det, især hvis man synes, man har manglet det i ens liv? Så når man for eksempel snakker om straf og alt muligt ting i forhold, det er jo lige meget, fordi det er fællesskabet, der står over alt her. Og det begynder jo også at betegne
at det, som jo er tydeligt, der opstår også noget bandekrig. Altså i alle mulige former. Man kalder det faktisk inden for social kapital, der er der nogen, der taler om Hells Angels-problematikken, som egentlig handler om, jo bedre vi har det med hinanden, jo værre er de andre. Og jo værre de andre synes, vi er, jo bedre har vi det egentlig med hinanden. Og det er jo det, der lige så stille kan begynde at ske. Og det sker jo også fordi, at fællesskaber, udover at tilbyde varme, så det, der opstår, det er jo også, nu har jeg lige sat en totempæl, som jeg slipper rundt med mig i alle steder, landets konferencesteder osv. Fordi det betyder noget for mig, fordi det, der udvikler sig stille og roligt i et fællesskab, udover at vi laver noget, vi får tillid, vi får varme, det er også, at vi begynder at skabe nogle fælles værdier sammen. Nogle fælles kredoer, noget vi tror på, noget der betyder noget for os. Og totem er egentlig, altså totem betyder egentlig et helligt dyr for mig. Så de forskellige dyr, der er på en totempæl, hvis jeg er en del af den familie eller stamme, så må vi ikke slå den type dyr ihjel. Så der opstår altså også noget i fællesskabet, som man ikke må slå ihjel, som bliver en del af dem, vi er. Og ofte så er det ikke bare en del af dem vi er, så bliver det jo en del af det verden er for os. Det vi deler sammen, det er et perspektiv på verden, nogle værdier, det kan være en humor, hvis du har været nyansat på et tidspunkt et eller andet sted, det tror jeg alle har. Så er det også meget underligt, for man ved ikke i starten, hvordan ser den her totempæl ud, hvad må man grine af, hvad må man ikke grine af, hvordan hilser man på hinanden osv. Det er jo det man skal finde ud af, og det er det som fællesskaber, den lige så stille tilbud. Nu skal vi se, jeg har lige et stykke brænde her, fordi det ikke er varmt. Vi skal jo ikke have, at min eneste slide, jeg har to slides, de dør ud, så der kommer lige lidt mere brænde på bålet der. Så det udvikler sig lige så stille, og du kender det jo godt, hvis du har set Game of Thrones for eksempel. Det er jo basalt set en serie om totempæl, fordi det er en serie om, ja, der er en kamp om tronen, det er jo også en vigtig del af, når de her helsingsproblematikker opstår, det er, der er en konkurrence, men det er jo netop imellem steder, der har forskellige totempæl, og jeg synes, det er så godt i Game of Thrones, fordi det er så meget tydeligt, at alle de her forskellige huse, som de her, kan man sige, folkeslag eller kongeriger hedder, de har alle sammen sådan nogle ord, for eksempel, så er der nogen, der har We Don't Sow Greyjoy-slægten. Jeg skal lige sige, hvis der er nogle Game of Thrones-nørder, der siger, at du misforstår lidt her omkring lige Game of Thrones, så er det ikke det, der er det vigtigste at citere helt korrekt. Men we don't sow, vi sår ikke. Det er jo et stærkt credo, for det betyder, at vi dyrker ikke landbrug. Det vil sige, at alt det, vi skal have, det skal vi forhandle os til, eller det skal vi stjæle os til, eller plyndre os til. Så det er en del af vores kultur. Så kan der være Winter is Coming, som Stark-slægten har, som handler om, at vi skal tænke langsigtet, fordi det kommer ikke til at blive let, så vi skal sørge for at skabe langsigtede relationer. Vi skal sørge for at have vores forsyningslinjer klar. Og så kan der, altså alle mulige, hver sted har deres eget credo, deres egne værdier, som er en betingelse for hele deres fællesskab og den måde, de går til verden på. Det opstår i enhver organisation. Også den, vi skal vende tilbage til lidt senere. Det er også det, der opstod der. Både organisationer som hele, altså man kan jo godt have en totempæl, der gælder hele organisationen, der har vi også typisk nedskrevet et værdigrundlag, som handler om, hvem vi er som organisation. Men bag alle de her officielle ord, så er der jo alle de uofficielle ting, som netop er totempælen i organisationen. Og det er også her, vi begynder at få problemstillingen, fordi de der totempæle, de har jo så forskellige perspektiver på verden, de har forskellige værdier, og så er det, der begynder lige pludselig at opstå nogle problemer. Noget dem og os. Og det, når vi siger dem og os, så bliver det jo tit dem mod os. Jeg kan faktisk huske, bare her i fredags, der var jeg til meget hyggeligt arrangement. Jeg var bare almindelig frivillig. Og det var et rystet sammen mellem nogle medarbejdere og frivillige i en organisation. Og så snakker vi om, vi sidder i en workshop, og så snakker vi om, at der senere kommer en dygtig ekspert, der skal formidle, hvordan samarbejder man mellem medarbejdere og frivillige. Og så er der en af dem, der sidder der, der automatisk siger mig, ved du egentlig, hvis side hun er på? Og så siger jeg, hvad mener hun med hvis side? Altså hun er ekspert, hun skal komme og formidle noget omkring samarbejde. Jamen hvis side er hun på? Er hun på medarbejderens eller de frivillige side? Og jeg synes, det er en rigtig interessant snak, vi får, fordi er det noget, man automatisk er? Skal man være på den ene eller den anden side, især hvis man kommer udefra, ikke? Så selv noget så tilforladeligt om et sted, som virkelig arbejder aktivt på at gøre en stor forskel for lokalsamfundet, så vil der automatisk være en dem mod os, som om det er sider, man skal være på. Og det skal man jo i den grad passe på med,
når det begynder at opstå. Fordi det bliver jo i sådan en tankegang om, at vi er jo de rigtige. Der vil aldrig være et fællesskab, hvor nogen siger, at vi er på den forkerte side. Det er jo altid de andre, der er det. Også selvom de andre faktisk er dem, vi ved allermindst om. Der er sådan et godt citat i Fluernes Herre, hvis du har læst den. Ellers gør det, jeg håber ikke, jeg spoiler noget, men det er jo basalt set også en bog og så nogle film om totempæle. At noget så skyld som kirkedrengekor, fordi de har forskellige opfattelser. Den ene gruppe vil gerne tilkalde hjælp, og den anden vil gerne ligesom overleve og feste og bare klare sig selv. Og det ender jo grusomt. Men der er en af drengene her i bogen, jeg kan ikke huske, om det er ham, der hedder Simon, det skal jeg altså lige have tjekket op på, men det går nok, fordi det er mere sætning, der er vigtigt. Han siger på et tidspunkt i bogen, jeg er bange for os. Jeg er bange for os. Det er faktisk nogle vanvittigt gode ord, der viser rigtig meget reflektivitet omkring det her. For alle de andre har jo travlt med at være bange for de andre, for det er de andre, der gør noget forkert. Men han kan se, at som fællesskab, så er vi faktisk på vej til at gøre noget, som ikke er det gode, det som vi egentlig står for. Og tænk, hvis vi også kunne gøre det i vores fællesskab og se, måske har vi ikke patent på, hvad der er rigtigt at gøre. Måske har vi en opfattelse af det, måske har de andre også det, og det kunne vi så blive lidt nysgerrige på, hvad det egentlig handler om. Og jeg tænker egentlig nu, at jeg lige vil prøve at sige, hvordan jeg greb det an med den her arbejdsplads, hvor der var gået total Hells Angels effekt i det, og før festerne var et problem. Lige fortælle, hvad jeg gjorde der, og så også sige noget om, hvad kan vi så egentlig gøre for at håndtere dem og også på en god måde i det daglige. Det, der ligesom var kernen i, hvordan jeg valgte at gribe det an, det var, at den her leder sagde jo, at de er dygtige, de er kompetente, og så den sætning, som betød mest for mig, nemlig, at det giver ingen mening, det her. Og der ham der, Luhmann, han spørger altså altid, eller han sidder lidt på min skulder, og nogle gange stiller nogle spørgsmål. Fordi, at jamen, han lige ofte spørger spørgsmålet, for hvem? For hvem gælder det her? Jeg kalder det efterhånden at have god forvemmelse, når man er god til at stoppe op og spørge, for hvem gælder det her? For når hun siger, at det giver ingen mening, så kan jeg jo godt forstå, at hun er frustreret over situationen, fordi jamen, det giver ingen mening. Men så må lige huske at spørge, for hvem giver det her ikke mening? Og så kan jeg jo sige i første omgang, jamen for hende giver det jo ikke mening, fordi, det har hun lige sagt. Men det er jo ikke det samme som, at det ikke giver mening. Så må jeg sige, for hvem giver det mening? Det kunne være dem, der havde adfærden. Så jeg siger til hende, at der er faktisk kun en måde, vi kan finde ud af, hvordan det giver mening. Fordi det har jeg faktisk en antagelse om, det gør. For jeg tror ikke, hverken mennesker som individer eller som fællesskaber, gør noget, der ikke giver mening for dem. Vi bliver bare nødt til at spørge dem om det. Fordi de er faktisk de eneste, der ved det. Og så siger hun også en sætning, som jeg synes er fantastisk, som jeg hører så mange steder, især når der er nogle problemer på en arbejdsplads, nemlig, det er ikke noget, vi taler om, Tommy, siger hun så. Okay, der er et problem, der i flere år har fyldt en fjerdedel af året i et dårligt psykisk arbejdsmiljø, og så taler ikke om det. Så det kan jeg slet ikke tage ansvar for. Det siger jo så, det kan jeg godt, for jeg kører ligesom bagefter, så jeg kan godt komme og skabe noget lidt rav i det, for at finde ud af, hvad er det egentlig, der sker her. Og jeg sætter dem egentlig bare til at snakke i grupper. Jeg får gjort det, at de selv skal finde på plads. De skal selv sætte bord og stol op. Og min bagtanke er nemlig, så får vi nemlig til at sidde i de her totempæle, de her førfester, de holder. Og det siger hun også, da jeg kommer, de sidder i de der grupper, så det er faktisk lidt om min pointe. Og så siger jeg til dem, snakker bare lidt om førfester. Kan I ikke fortælle lidt om, hvad der er, der sker? Hvad snakker I om? Find tre ting, som I snakker om til de her førfester. Gerne sådan overordnede ting. Jeg behøver ikke gå sådan i detaljer med det. Og de kommer sådan ned til første bord, jamen vi snakker om vores arbejde, det kan vi ikke lade være med. Så giver vi et andet omsorg, fordi nogle gange har det været lidt svært, og så snakker vi også bare sådan lidt løst og fast om ting, hvordan det går i det hele taget. Jeg siger, det lyder jo godt. Jamen det er totalt godt, det er jo derfor, vi godt kan lide at gøre det. Nå, men det er da fedt. Det er jo bare ikke det, de andre gør. Nå, kan I ikke fortælle mig, hvad de andre gør? For det snakker vi nemlig også om. Og hvis vi skulle sige tre ting, så de andre, de sladrer, og de brokker, og de bagtaler. Nå, okay. Jamen jeg går lige over og spørger nogle andre. Så giver jeg til et andet bord og siger, hvad gør I? Jamen, vi snakker arbejde, så giver vi en anden omsorg, og så snakker vi lidt om, hvordan det går. Det er bare ikke det, de andre gør. Jeg håber, I kan se, det fortsætter simpelthen ved alle bord, jeg var rundt ved, der var det her det samme. Så det blev sådan lidt komisk efterhånden. Fordi det blev lige pludselig tydeligt, hvor ens de egentlig var, men hele tanken var, at de var forskellige. Og så siger jeg, det giver jo total mening. Altså, at
det her, det er jo fordi I er mennesker, og det er jo den måde fællesskaber fungerer på. Og hvis vi husker på det der med, at fællesskaber skal prøve at reducere kompleksitet for os, og prøve at give os noget orden og tryghed og ro, så er det ofte det, der sker, det er, at sådan noget her, det opstår især, når der er mange forandringer på en arbejdsplads. Fordi det er netop kaos, og det som mennesker gør i kaos, det er at prøve at få ro, både for sig selv, det kan vi tage en anden gang, men også i vores fællesskaber. Så siger jeg til dem, har der været en eller anden større forandring på det her tidspunkt? Og det viser sig så, at kort tid før det her det begynder at opstå, der har været den største forandring på deres arbejdsplads nogensinde overhovedet. Og så siger jeg, kan I prøve at se, hvor ens I egentlig er? Og det bliver jo sådan lidt komisk. Jamen, I må gerne blive med at mødes de her førfester. I må gerne blive ved med det. Men prøv nu lige det her, husk at tage med, at de andre gør faktisk også det, der lige præcis giver mening for dem. Og det lyder jo også til, at det er jo det, I gør. Det, der jo så bare lige var, som er med de her fællesskaber, det var, at de havde jo hver sin reaktion på den her store forandring, der var sket. Ikke? Så det var noget med, at der var den rigtige måde at reagere på, og så var der også noget med, hvornår kommer de andre videre og alt sådan noget. Så det blev sådan bare sådan helt sat ud til de her totempæle med hver deres reaktion, og så faldt vi sammen, og så opstod der et ekokammer derfra. Og det kan jo så have en selvforstærkende effekt, og så har vi den her Hell's Angels problematik. Og det er noget, som man jo ser alle steder, altså bare se sådan noget som sociale medier, altså du får lynhurtigt ind i et fællesskab, hvor der er nogen, der har ret, og nogen, der ikke har ret, og så kan de så kæmpe mod hinanden, og de kan være sådan lidt til hinandens betingelse, jo mere sur vi bliver på jer, jo stærkere styrker det jeres fællesskab, så I kan blive sur på os, osv. Så det sker egentlig rigtig mange steder. Det, der jo bare kunne være lidt interessant at sige, det er, hvad kan vi så egentlig gøre ved det i det daglige? Fordi fællesskaberne, dem har vi, og vi skal også huske, at hver fællesskab har jo en grænse til omverdenen. Jeg kalder det et campinghegn normalt, og siger rundt omkring den her totempæl, der står der sådan en hegn, som ligesom gør det tydeligt. Der er nogen, der er med, og så er der nogen, der ikke er med. Man kan ikke kalde fællesskab uden en grænse, for så vil der ikke være noget fællesskab. Og det er helt okay. Det er helt okay, de er der. Hvis man prøver at center for dårlig ledelse ringer nogle gange og siger til mig, kan vi godt finde på en måde, så man godt kan have fællesskaber uden grænser, eller bare, at der kun er et stort fællesskab på en arbejdsplads. Det er meget lettere for os som ledere at håndtere. Hvis vi prøver at forbyde de her totempæle, så opstår de jo bare i det skjulte, fordi mennesker har brug for det, og fordi de basalt set er gode. Så ingen grund til at forbyde. Men vi skal jo gøre nogle ting med det, i stedet for, at det bare bliver total Hells Angels effekt. En af de ting, som er vigtige at gøre, og der spiller du en rolle, tror jeg, fordi jeg tror, der er en grund til, at du er en af dem, som klikker ind for at tilmelde sig, eller for at se et webinar om os og dem. Og jeg vil skyde på, nu må du se, om jeg tager fejl, men du er en af dem, der har det, jeg kalder malerhjerne. Ikke malerhjerne, det er noget andet. Malerhjerne, det er en dårlig oversættelse, jeg har lavet, men jeg bliver nødt til lige at holde fast i den, fordi jeg har også skrevet om den, så jeg skal nok lige forklare hver gang, hvorfor det er en dårlig oversættelse. Men det kommer egentlig fra den schweiziske læringsteoretiker, det hedder Etienne Wenger, som har beskrevet noget, han kalder brokers. Han taler også lidt om totempæle, han kalder det bare praksisfællesskaber. Og brokers, det kunne man godt sige, det er nogen, der maler, men det lyder som om en konfliktmaler i dansk sammenhæng, og man skal ikke gå og konfliktmail mellem kollegaer, det er ledelse, der skal gøre sådan nogle ting. Men der er de her brokers, som spiller en vanvittig vigtig rolle i de her fællesskaber. Og brokers, det, altså når man siger mailer, så er det fordi, de konfliktmailer ikke, men de går og oversætter. Typisk fordi, de har relationer til flere forskellige totempæle. Prøv at tænk på, om du nogensinde går i seng om aftenen og tænker, jeg forstår godt, hvad de siger dem herovre, jeg forstår godt, hvad de siger dem herovre, hvor vil jeg bare gerne have, de forstod hinanden. Hvis du har det overblik, og kan se, det er sådan set bare forskellige forståelser, der er af en situation, og du kan forstå begge dele, så er det typisk, fordi du har en indsigt fra indersiden af campinghegnet, du kender totempælen, og der spiller du altså en rolle, fordi du netop kan være med til at gå oversæt. Og mange organisationer, så er det jo tillidsfolk, eller arbejdsmiljørepræsentanter, koordinatorer, mellemleder, nogen, som automatisk kommer sådan lidt rundt i systemet, skal sige, jamen, grunden til, de griner derovre, det er fordi, de engang oplevede sådan og sådan. Og grunden til, de reagerer på det, det var, at de blev sat sammen lige pludselig på et tidspunkt, hvor der skete det og det. Og det vidste de andre ikke. Og det er så det, man går og gør som sådan en mailerhjern. Og det er bare sådan også en, det er godt at kende til den funktion, fordi mange, når jeg snakker om det, så er der også mange, der kommer op og siger, åh, hvor ville jeg gerne have vidst for noget tid siden, det var sådan noget, jeg gik og lavede, fordi det er faktisk hårdt arbejde. Det er hårdt arbejde at gå til nogen, og så snakke med dem om, og stille spørgsmål til det her. Altså,
Jamen kunne det være, at grunden til, at de andre gør sådan og sådan? Altså man begynder på en eller anden måde at opponere mod fællesskabet, og folk bliver sådan i tvivl om, jamen er du på den rigtige side af campinghegnet? Tilhører du egentlig det her fællesskab? Så mange de vil sådan prøve at trække dig helt ind og så sige, er du en del også, er du en del af dem? Så kom helt ind i fællesskabet. Hvis du ikke er det, så må du stå udenfor, ikke? Men det er jo det, man går og gør. Det er sådan en at tvinge folk til at være nysgerrige, når de ikke har lyst til det. Og det kan vi godt kræve hinanden på en arbejdsplads. Og det kalder jeg en professionel nysgerrighed. Det er at være nysgerrig, når vi ikke har lyst til det, men fordi det er det, det er professionelt at gøre. Og det er det, som mailerhjerner går og gør, og bruger deres perspektiv, deres overblik, til at kunne stille spørgsmål til de her totempæle. Altså alle, der stifter totempæle, alle, der følger dem, alle, der er med i dem, gør også et vigtigt stykke arbejde. Men især når der er mange forandringer på spil, så er dem, der har den her naturlige lyst til at skabe noget snak og noget nysgerrighed på kryds og tværs, de har en rigtig stor rolle. Så har du den, skal du huske at passe på dig selv, og så også lige vide, at når folk reagerer meget på det, så har det ikke noget med dig at gøre. Så er det, fordi de er bange for, deres fællesskab er truet, og så bliver der altså sådan lige lidt reaktioner, hvor de lige skal have det på plads. Men det man jo så kan gøre, det er altid så stille, man kan med til at installere, at der i omkring de her totempæle, i hvert fællesskab, begynder at blive sådan lidt mere automatiske tanker om, lidt mere, at man godt kan snakke med hinanden om, jamen, når vi siger sådan og sådan, er det så egentlig sådan, det foregår? Er det egentlig det, de vil? Er det det, ledelsen vil? Eller er det os, der hygger os helt vildt meget med at gå og bebrejde dem, at de gør det ene eller det andet? Og der betyder det jo meget, at man får skabt en kultur generelt, men også omkring den enkelte totempæl, for at være nysgerrig. Fordi det er også farligt for det enkelte medlem af sådan en totempæl, eller sådan en stamme der, ikke? Og lige pludselig begynder at stille spørgsmål ting, ligesom når mailerhjernen kommer. Men hvis man har en kultur for at sige, det må man gerne sige, så skal den næste skal bare gå op og sige, hvor er det egentlig fedt, vi stiller de her spørgsmål. Lad os gå over og spørge dem, i stedet for at vi bare sidder og afgør, hvad det er, de synes derovre. Lad os da først forestille os, det giver mening, det gør, og så kunne vi jo gå over og spørge dem efterfølgende. Og det er ikke let, altså fordi det folk er bange for, det er jo, at nogen slukker deres bål, at nogen fælder deres totempæl. Og det er også tit, apropos det med bål, det der kan gøre den her Hell's Angels effekt stærkere, og også dem problematikken større, det er jo også, at der er et konkurrenceforhold. At vi er bange for, at de andre stjæler vores ild, vores varme, pisser på vores bål, kunne det også godt være nogle gange, ikke? Men Brøndby Support har jo ikke noget problem med Frederikshavn Ishockey, fordi der er ikke noget konkurrence i de to forskellige sportsgrene og målgrupper osv., ikke? Men det kan være, at de har et problem med FCK, fordi vi er direkte konkurrence med dem. Og så kan det også være på afdelingen på en arbejdsplads. Der kan være konkurrence om lederens opmærksomhed, om mediernes bevågenhed, om fordeling af midler, fordeling af vagter, anerkendelse generelt. Og derfor skal vi også gøre det, som man tit skal gøre på sådan en arbejdsplads, det er at lade være med at se, altså problem, det vi får øje på, er ikke sandsynligvis problemet selv. Det vi får øje på, det er symptom på problem. Så når der også går også af dem tænkning i det, så handler det også om at se på, jamen hvorfor er det egentlig, de kan være det, de kæmper om lige nu. Det er jo ikke engang sikkert, at de selv egentlig er klar over det. De kan bare se de konkurrencer, så er det, snakken begynder, og dem og også retorikken bliver stærkere og stærkere. Så er der egentlig et konkurrenceforhold? Hvad er det, de kæmper om? Og kan man egentlig gøre noget ved det, eller kan man tale mere tydeligt omkring, ja, der er forskellige fordeling ressourcer blandt de her teams, fordi nogen har en anden opgave, end andre sådan set har. Så igen, symptom på noget, der ligger længere nede, som vi faktisk kan snakke om, og som vi forhåbentlig også kan fritage meget, mange for at opleve kaos omkring. Og det sidste, jeg egentlig vil sige til dig omkring det her, og den rolle, du også kan spille nogle gange, det er også at prøve at mærke efter, om det er dig, der taler lige nu, eller om det er fællesskabet, der taler. For der kan godt opstå sådan lidt dissonans mellem, at det bliver så meget fællesskabet, at vi begynder at overtage de holdninger, eller erfaringer, eller syn på andre, som på en eller anden måde er fællesskabets. Det vil sige, at det er ikke nødvendigvis nogen, der har det sådan, men vi begynder som individer at overtage de der egenskaber, og bliver meget repræsentanter for det, og dermed også kan forstærke effekten. Så hvis man skal kunne stille spørgsmål til fællesskab, man skal også nogle gange finde ud af, jamen spørgsmålet opstår i mig, eller frustrationen opstår i mig, fordi det er ikke sådan, jeg har det. Det er ikke sådan, jeg tænker det. Det er ikke sådan, jeg synes, vi skal gøre.
Så der er en forskel der, det kan jeg jo sige højt, og så finde ud af, jamen, det er min helt sunde, naturlige reaktion. Og så får man snak med det, så kan det være, at de andre siger, vi skal heller ikke forstå, hvorfor vi altid sidder og kigger i vores telefon, eller hvorfor. Så lad os da snakke om det. Og på den måde, så håber jeg, at du kan tage dine egne erfaringer ind i alt det her, og se på, hvilke dem også du er en del af, hvilken rolle du spiller i det, uanset om det er arbejde, fritid eller privatliv. Tusind tak, fordi du så med.